nu! Ej, hvad er så fedt! Og Thomas fører! Brian er lige hældende! Thomas kom igennem første gang i mål. Vi mangler en omgang mere. En omgang nu. Og Brian kommer. Jeg tror, jeg fjerner mig. I mål. Der er lidt langt op til Thomas. Ja. De har bare indtaget hele den der legebane. Det er da godt, de hygger sig. Der er heller ikke så mange herude, jo. Sådan anden, hvis der er mange børn, så kunne det godt være, at de voksne ikke skulle lege sammen. Hej, Stine. Så. Og jeg tror, jeg sørger mig, at Thomas kommer i mål. Så nærmer du dig målet for anden gang, og Thomas vandt. Brian på anden pladsen. Så er I to legebørn. De to legebørn, det er de altså. Nå, skal vi gå og spise noget pizza? Er du okay, Maggie? Nu er hun okay. Okay. Sover Holly? Vi vil også klare at stige efter en kold kugle, ikke det nu? Ej, Sofie har legehuset. Hold nu kæft. Nå, så. Nå, dejligt. Ja. Så tænker jeg, der var så langt bagefter, så vi tog den stille og roligt, så jeg ikke er glædet ud i svingen. Så dejligt. Hvad har du ikke på hjemme? Ja, man kunne være ude med mig. I er helt forpustet. Ja. Også hårdt, ikke? Det er sjovt. Kom. Det var det. Hvor går vi hen? Vi skal også spise pizza. Ja. Vi skal have skoene af, når vi går igennem, men så bliver vi sure. Ja, nej, vi går bare udenom. Vi skal altså lige have fanget vores børnskab. Ja.